DBA fylder 40 år. Det fejrer vi med en lille video. Lad os begynde hos manden, der startede det hele. Carsten, tak fordi jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig må du komme. Jeg kommer hjem til dig, fordi du er stifter af Den Blå Avis. The overboss. The overboss. Og nu fylder vi 40 år, og så tænker jeg, det var der på tide, jeg lige fandt lidt ud af, sådan, jamen, hvor meget genbruger du egentlig selv? Så lad mig starte med at spørge dig, er du en, der går meget op i genbrug? Ja, det gør jeg faktisk. Ja. Og lige så bortskaffe ting og sørge for, at de kommer de rigtige steder hen. Altså det, at man sorterer på alle de her måder, det synes jeg er lidt interessant. Du er lidt af en samler, kan jeg forstå. Ja. I mit hjem, der var samlermentalitet. Krigen havde man gennemlevet, og ting kunne ikke fås, så man gemte alting, for det kunne bruges til at reparere noget andet med, altså man smed ikke noget væk. Du sagde her, for 4 år siden, der holdt du garage selv. Ja. Så der skulle der sælges. Go-karter og cykler og ski og ja. Alt muligt. Altså, I kunne bare smide det hele ud et eller andet sted, men... Jamen, så havde jeg grædt. Det ja. Kan Hvorfor gør du det? Noget af det kan bruges, og noget ved jeg, at nogle mennesker vil være glade for at have. Men det, du fortæller mig, er i hvert fald også, at du også er god til at genbruge. Altså, udover at sortere noget med noget plastik eller sådan noget. Vil du vise mig det? Ja, det kan jeg godt. Ja, er det okay, Carsten? Ja. De her så, de ryger over, bliver brugt til skraldespanden. Ja. Den kan du folde, og så... Og det er den, du får mad i? Det er fra menu. Det er fra menu. Det er, når du får leveret. Okay. Ja, maden i til firmaet, ikke? Ja. Så tager jeg overskudsmaden med hjem, og... De samme flasker i den der, og så bliver det bagefter brugt til skrald. Ja, det er ikke 3,5 kroner, sådan en pose koster. Ja, det ved jeg ikke, men det er du glad for. Nej, det kan jeg slet ikke holde ud. Det køber du ikke, det bruger du ikke penge på? Nej. Okay. Så går jeg hen og finder noget pap. Hvis jeg handler, og jeg ikke har noget, så finder jeg en eller anden papæske. Okay, og bærer det ud. Jeg nægter at købe en pose. Er det ikke også fordi, du er lidt, nu siger jeg det, altså, er det ikke også fordi, du er lidt nær af, at det går heldigvis hånd i hånd meget af det her, at man både sparer penge og miljøet? Jeg er sgu ikke nær af. Det er du ikke. Nej. Er der ikke nogen, der vil sige det, Carsten? Jeg er påholdende med nogle ting, og jeg gider ikke købe noget, der ikke er pengene værd. I 1981, der fandt du på Den Blå Avis. Carsten, hvordan opfattede man genbrug dengang? Altså, var det lige så ind, som det er nu? Det var heller ikke ind. Altså, der var mange mennesker, der ikke havde så meget, og som slet ikke forstod, at det, de havde, det kunne altså sagtens sælges, og så kunne de få noget andet, de ønskede sig, og det er sådan, modellen virker. Nej, skatter, vi er lige midt i det. Skatter, er du ikke færdig endnu? Nej, vi er midt i det, siger jeg. Same shit. Hej. Glem det. Det er noget 10 sekunder snak. Nej, jeg tænker over aftrykket, jeg laver her på jorden. Jeg ved godt, der er noget, jeg laver, der er meget forkert med at køre ræs i en gammel. Ja, fordi det er jo ikke så godt. Der ryger dele med noget sprudt igennem, som en af den får tæsk. Ja. Så bruger den en liter i minuttet. Og ellers så plejer jeg at køre en... Indtil jeg solgte den her for en måned siden, så har jeg kørt i en Polo. Nå, Det er sgu fint nok til mig. Ja. Jeg har et togkort. Vil du også gerne sige det der med at tisse i haven, eller er det for privat? Hvad for noget? Det der med at tisse i haven, er det for privat? Det må jeg da godt. Okay. Og så er det også noget med, Carsten, jeg har også hørt, det er noget, Janni har været ude at fortælle, at du også... Jeg har lige været ude at tisse i haven. Var det det, du var ude at lave? Ja, det var det. Jeg vidste heller ikke. Du gik jo på toilettet og sagde, ej, jeg kan ikke være bekendt at spørge om. Jeg må tisse oven i dit tisse, fordi så kunne det være lige meget. Du har jo solgt Den Blå Avis i 2008. Har du nogensinde brugt det egentlig privat til din egen handler? Jamen, det har jeg. Ja? Det har jeg. Jeg har jo ikke været stor forbrug af det, fordi jeg synes, jeg har nok at tænke det. Men der er nogle brugte ting, jeg har. For eksempel bilreservedele, hvor jeg har måske skulle bruge en gearkasse. Ja. Eller noget, så har jeg fundet sådan noget brugt i Den Blå Avis. Okay. Ja, sådan en kan man også købe i Den Blå Avis. Nej, ja. Det er den så ikke. Men Carsten, du kan købe alt i Den Blå Avis. Den kommer op af den ting, den har ligget 38 år på havbunden. Hvor fanden ikke smadrer den? Har du skudt efter en helikopter, som Ekstrabladet ejede? Ja, selvfølgelig er det det. Hvorfor har du det? Fordi de lavede noget, de ikke måtte. Altså skud, eller hvad mener du? Der er skød varselskud. Det er en dommen også. Varselskud? Ej, Carsten, altså. Men det, jeg ville høre dig om, var, er der noget herinde? Vi laver nogle gange nogle genbrugselskervideoer, hvor vi spørger folk. Jeg har ikke noget, der... Har du noget genbrug i hjemmet? En møbel, du har købt brugt, eller sådan noget? Nej. Den er ikke god. Nej, det har jeg altså ikke. Sandheden er, at man skal lære at tænke sådan.
Det er vanvittigt, hvad der bliver smidt ud. Ja. Også af tøj. Selvom jeg griner af hende der, tunfisk eller hvad hun hedder. Hvad er det, hun hedder? Greta Thunberg. Thunberg. Ja, ja. Og jeg synes, hun er en underlig lille gespil, så må man jo bare... Hun har jo fat i noget. ...erkende, at vi skal til at tænke anderledes. Der er for meget forbrug. Ja. Så er jeg her. Hallo. Headset. Hvad fanden er headset på sin telefon? Er det Vækstrænden, der er der? Ja, det er det. Okay, men hvis Markus skal holde hunden, så har han jo også lidt for spørgsmål, det ligner. Ja, den der hund. Ja, okay. Den er lige blevet opereret for alt det der, der er galt. Åh. Oh. Det blev kun 21.000. Vi har lavet sådan et genbrugsindeks. Der har vi spurgt danskerne sådan, hvis du nu solgte alt det, du ikke brugte, hvor meget tror du så, du ville kunne tjene? Og der siger de i gennemsnit, at så ville de kunne tjene 8.993 kroner, tror jeg. Vil det også passe på dig? Har du for det liggende? Jeg har prøvet det. Ja? Hvor meget solgte du for? 1.500.000 i alt. Nå, okay. Og det er 100... Okay. Så du havde for lidt mere liggende af ting, du ikke brugte. Men det er fordi, du er sådan en samler? Ja. Ja, okay. Carsten, tak fordi jeg måtte komme og rigtig grille dig med din genbrug. Jeg tænkte bare, nu vil vi høre... Ham, der har stiftet det vag, hvor meget genbrug er han selv? Det var en fornøjelse. Jeg bruger meget. Jeg genbruger mange. Ja, jeg synes også, du er ikke helt så slem, som jeg havde troet, faktisk.